Superduper arbejde selv om finanspolitik. Ja, jeg vil starte med redegøre for ekspansiv og telefonen i hvert fald her. Og kontraktiv finanspolitik, og samt hvornår man bør bruge den. Så der kan være ulemper og fordele ved begge dele. Men man kan jo lidt sige, at der jo kan være fordele ved at bruge dem på det rigtige tidspunkt. Så for eksempel en ekspansiv finanspolitik, det er jo noget, der sætter i gang i økonomien. Så det, som den siger, den ekspanderer økonomien, så man kan jo sige, at ved lavkonjunktur vil det være mest optimalt at bruge den. Ekspansiv finanspolitik handler jo om at pumpe flere penge ind i systemet. Derfor vil man benytte den i lavkonjunktur. Hvis økonomien er dårlig, kan man investere i økonomien ved at sænke skatterne. Sådan så at virksomheder og borgere faktisk går ind og bruger flere penge. Og så på den måde kan økonomien forbedre sig fra den lavkonjunktur til at den skal stige igen. Fordi ved lavkonjunktur så er der mange, der vil spare og gemme deres penge. Men ekspansiv finanspolitik sørger for, at der bliver pumpet penge ind igen i systemet, så økonomien kan florere, hvis man kan sige det sådan. Hvorimod at kontraktiv finanspolitik bruges jo som det modsatte. Det vil jo bruges, hvis økonomien lige pludselig bliver for god. For det er heller ikke for godt, at den er for dårlig, men heller ikke for god. Vi skal sådan have sådan en stabilisering sådan omkring midten. Så kontraktiv finanspolitik, som den siger, den dæmper økonomien igen. Det er, at når økonomien er blevet for høj, og man frygter, at den bliver højere, så landet får for høj inflation, og priserne bliver for høje, så landets eksport kommer til at falde, fordi der er jo ikke andre, der gider at købe. Når landets priser er for høje, så sørger importlandene at importere andre steder fra, så at landets eksport kommer til at falde drastisk. Derfor er det heller ikke for godt at have for høj økonomi. Derfor bruges kontraktiv finanspolitik ved høj inflation og en højkonjunktur. Det er jo, at man trækker penge ud af systemet, og det kan man jo gøre på nogle forskellige måder, for eksempel ved at sænke det offentlige forbrug og hæve skatterne, så man faktisk får borgerne til at smide flere penge, så så deres økonomi bliver formindsket, så man kan, i stedet for at alle bruger så mange her penge, så alle ting kommer til at stige, så igen, så holder man det konstant. Jeg har en undersøgelse på baggrund af bilag A. Som hvilken finanspolitik Nationalbanken mener, der bør føres, og hvordan Folketingets partier er uenige.